Luma og den lille fuglen. Det var engang, højt oppe på den dybblå himlen, en lille stjerne, som hed Luma. Hun var ikke den største og ikke den lyseste, men hun var den mest nysgerrige. En nat så Luma en liten fugl, som fløj vældig højt. Højere end fugler plejer at fly. Luma råbte, "Hvor skal du, lille fugl?" Fuglen smilte, "Jeg vil røre himlen. Jeg vil snakke med stjernerne." Luma blinkede, "Lad os snakke. Jeg skal skinne stærkere, så du kan se mig." Den lille fuglen slog med vingene og lo. Hun fløj i cirkler og dansede i luften. "Hvordan er det deroppe?" spurgte hun. Luma svarede, "Det er stille, fredelig og vældig kaldt, men jeg ser altid ned på verden under mig." Fuglen svarede, "Og jeg ser på træerne, elvene og skyene." De smilte begge to. Fra den natten af mødtes Luma og den lille fuglen på himlen hver kvæld, og Luma skinte altid lidt stærkere, bare for hende. Sparkles.